Smil. Ja, giver du godbidder, Nana? Ja, Hvem er det, du giver godbidder til? til Carlos. Ja. Kan han godt lide dem? Ja. Skal vi lige prøve at vise, hvor stor Carlos han er blevet? Ja. Kan man høre ham spille? Hov. Hej, Carlos. Er han dejlig blød at røre ved, skat? Han er rigtig sød. Ja, han er. Det var synd, Rosa ikke var hjemme her nu, hvor vi filmede, var. Rosa skal også have guldbøder. Ja, Rosa skal også have godbidder, men hun er ikke hjemme lige nu, skat. Ja. Så må hun holde sig til. Rosa er herhjemme og gemmer sig et andet sted. Ja, men hun må holde sig til, når der er godbidder, hvis hun vil have nogen, ikke? 3. Ej, du har givet mere end 3 godbidder. Ikke Rosa. Nej, det er godt, mor har købt almindelig kattefoder som godbidder, var. Ja. Så de ikke bliver så tykke.